Ja, for nu cirka 2,5 år siden, der fik jeg en mærkelig opgave, som gjorde, at jeg gav mig i gang med at lave, til at begynde med, kun 12 parafraser over min store kærlighed i dansk kunst, nemlig L.A. Rings billede, som hedder Sommerdag i Roskilde Fjord. Og som jeg som ung middelalderen mand fandt ud af, at jeg boede ved, så at sige. Jeg fik stillet en opgave, og det er så senere hen bredt sig ud over alle bredder. Men jeg står her foran en af de senere udgaver, og mere syret på et tidspunkt, så ville jeg jo altså også selv have noget håndværksmæssigt æstetisk fornøjelse ud af det. Og her står jeg så med en spejlvendte og kedelige udgaver. Når man maler mange billeder, så kan man også prøve at male kedeligt. Og det her, det håber jeg også gang, at det er helt færdigt, at det bevarer sin drænethed i farven. Det er som de fleste almindelige mennesker sikkert kan tolke som kedelige, grå, visne farver osv. Men for mig er det virkelig spændende været, hvordan opfører et billede sig, når man vender alle tingene om spejlbilledet. Det glæder jeg mig meget, rigtig meget til at blive færdigt. Og jeg kan godt lide at fortælle, at det er virkelig mærkeligt at male et spejlbillede. Men hvis man så går hen til, der er på hele udstillingen, er der kun 3 færdige billeder. Og det her blå billede, det er et af de færdige. Og der kan man jo altså se, at man kan måske umiddelbart forvente forskellen på det ufærdige og færdige billede, det er næsten på tværs af, hvor meget der er gennemarbejdet på billedet. Og der kan man se, at der er lige pludselig kommet en hel masse detaljer med, som der slet ikke er på billedet til højre. Herude ligger der et af, hvad han ikke kunne have set, fordi han bor mere østpå end mig. Men det der kigger jeg over på hver dag, det er Kølbyværket, der ligger der. Som jeg har tilladt mig at komme ind, fordi Ring Præcismaleri har noget lodret. Der har nemlig en fiskerbåd herude, og der skal noget lodret til billedet. Længere over mod øst bliver det, fordi herinde, der så Ring på de bakker, men han så selvfølgelig ikke på den der oliepumpestation, som jeg har malet herude. Hos Ring ligger der 3 oliepumpfaser og laver en prop i hul på hans maleri. Det er et af de mere fantastiske ting ved hans maleri. Det er den måde, at hans 3 små fiskerbåde ligesom danner en prop i alt den vandrække og så det store himmelvind. Og det er kun på mine 3 færdige billeder, at jeg har malet noget herude. På alle de andre 20 billeder, der er der endnu ikke noget andet end der, hvor man kan se Rings 3 fiskerbåde, som ikke er blevet malet over. Så det er meget, meget vigtigt parameter. Der er faktisk kun lodrette ting på Rings maleri, ved maskerne på bådene og ved det tørreskær, som ligger hernede, og så ved den fiskebåd, han har herude, hvor jeg nu har en skorsten. Og det er ligesom det er noget, jeg vil prøve at holde overhold. Det har været nogle simple, men meget betydningsfulde ting i Rings maleri, har jeg ville overholde. Til gengæld har jeg ikke ville overholde en tydel ved farverne. Og hvis fotografen er så synd, det er jo fedt at svinge rundt herfra, så kan man se, hvordan jeg har virkelig gået tænken med kulør. Og det har selvfølgelig været den store svimlende oplevelse for mig, som plejer at arbejde mere detaljeret, også ned i formen. Det har været at lege med himlen og se, hvor vildt forkert man kunne male en himmel, men alligevel bevare en eller anden form for troværdighed. Jeg har lagt meget vægt på, når jeg har fået besøg af helt almindelige mennesker ude i mit værksted, hvordan de reagerede på himlen. Og det har været rigtig morsomt for mig at se sådan virkelig helt almindelige, ikke kunstinteresserede mennesker æde en grøn himmel. Nå ja, den er grøn, og så er de i øvrigt begyndt at snakke om tingene, og der gik ligesom bar og så videre. Og det har virkelig været en sejr for mig, at jeg kunne lave noget, som var helt vildt urealistisk, nærmest syret, men alligevel indbygget i en eller anden form for autenticitet, så folk de bare har accepteret, nå ja, det er en himmel, og så er der et landskab, og mange af de lokale rundt, og de snakker om, at de kender den der bakke, som hedder Grevlingehøj, og de ved, hvem der har boet i det hus, og det hus, og så videre. Og der er overhovedet ikke nogen, som protesterer over, at der er en by,
blev bare taget ind. Det har på en måde i visse perioder været mit sigte. Hvor meget kan jeg få folk til at æde, uden at de protesterer og siger, det kan ikke lade sig gøre at rejse børsen. Jeg vil godt have, at folk nærmer sig mine billeder lidt uangst. Bare nysgerrig. Spændt på, ligesom at sidde på en bænk og kigge på et landskab. Man ved jo ikke, hvad man får at vide. Man synker bare hen, sidder og kigger. Jeg vil gerne have, at de bare sidder og kigger på mine billeder. Og så måske først dagen efter, når de vågner, kommer til at tænke på noget, de kommer til at tænke på, da de så på mine billeder. Ligesom de kommer til at tænke på noget, de tænkte på, da de sad på en bænk over ved skoven i Sindenborg, og så noget ufatteligt mærkeligt eller ufatteligt smukt. Jeg ved mange andre ting med mine andre billeder, men lige netop de her billeder, de er nu, hvor jeg er blevet gammel og grov. Det er første gang, jeg har prøvet at synge lovsangen til vor Herre. Ellers har jeg altid skilt vor Herre ud. Men nu hvor jeg er blevet gammel og grov, så har jeg så bare også fået tjent nok til at vide, at der er en skønhed derude, som man bare kan gå ud og opleve med sine egne øjne og omsætte den til et eller andet. Og jeg synes, at nogen skal synge en sang til vor Herre om, hvor fantastisk det er, at der er en verden. Og så skal jeg for øvrigt huske at kigge til at sige, både for mig og min kone, at der findes rent sted, og der findes sådan nogle himmel, som er fuldstændig unaturligt renset for skyer og alt muligt, hvor det bare rejser sig som et væv. Det vil jeg gerne synge en sang om, men jeg vil synge det som maler, og derfor så er jeg ikke bundet af realisme, ligesom rent han heller ikke var. Han har snydt og løjet og bedraget med det, der foregår i billedet. Han har gjort bakker større, han har gjort en af Danmarks største skove næsten usynlig. Han har lavet en spejling ude i vandet, som næsten kan lade sig gøre, fordi der er stor forskel på vanddybden her. Det er et meget lavvandet område, og så derude, hvor det pludselig bliver lidt dybere. Men der er snydt og bedrag over alt i kunst, fordi man kan kun fortælle sandheden ved at leve. Og det håber jeg, at Rik, han har lært mig. Jeg tror det selv. Jeg lyver godt nu. Det gjorde jeg altså mig, da jeg var yngre. Der var jeg dum nok til at tro, at man skulle fortælle sandheden. Med sandheden. I dag ved jeg, at man